tager bunker nu. Ja, men vi ser sådan en flok ældre fiskere, der skulle prøve at finde en gammel mænd og drage frem og snakke om. Vi sidder i en af de gamle fiskehus. Det er forresten en, vi har restaureret efter min fars gamle hus hernede. Og den ligger hernede til en gammel havn til. Vi har fået lov til at afbenytte, og vi vil jo gerne bevare lidt af det gamle hernede. Og vi har sådan hjulpen regnet ved at bøve det gamle op og bevare lidt af det gamle hernede. Vi er ikke så gode til fiskeri mere, men vi har en gammel fiskeriforening hernede, og den hed jo ny, men det gav omvendt fiskeriforening. Den gældte jo faktisk lidt op ad nordpå, eller omkring egnen her. Så den har vi bevaret, og det er den, vi samles om, eller den har vi sådan en fest hver år i. I Jens Lassen Christensen, og de sidste del af 20'erne, der begyndte han jo at eksportere Leven Røsberg og køre med til Hamburg og til Altena. Og det var jo til små priser dengang, jeg tror det var omkring 10 øre til af pund, de kostede dengang. Der var jo en havn, vi har en gammel havn her længere nordpå, og det var jo dem nordfra. Der var jo en nordparti og en sydparti dengang. Dem nordfra, de kom jo aldrig til det her side. Det var jo sjældent. De var hernede lige med fisk, og sådan kom de hjem til det her side. Så. Jeg ved som lidt. Der må jo være egnet, der kender noget mere gammel græs. Du må træde til, så kan du det? Ja, der kan du også komme. Ja, det kan du tro. Ja, der er noget, vi havde benzin. Vi har leveret sig 4 øre på. Og en gang vi kom op, vi var fra Friesøjen. Vi så en træk, det var lige langt, vi begyndte over Friesøjen, det var svært mærkeligt, for vi så en træk, og der var fuldt af røstband lige, de så over bogstaven næsten, og så røv vi lige en folie purs, det hele ligger ud igen, så tager vi en træk mere med 4 ud af 2 hver side, så har vi opholdet på, så gik vi ned til havet, så vi kom derned, og så de skulle dø, så gik vi tilbage igen. Ja, det ved jeg sgu ikke. Det lyder nu egentlig ret mærkeligt med dem små priser der. Men for at se, jo, der er nymændegaftfiskere, gamle, ældre nymændegaftfiskere, der ser nu næsten ud til, at det har været så småt. Nej, men penge, de er jo mere værd. Ja, det er ret nok. Christen har for øvrigt fortalt mig, og det må jeg betale at fortælle Christen. Der var en par, der gik over havsige en dag, og så det var ålfiskere hver tog, så sagde den ene til den anden, var der noget ål? Nej, det var det ikke. Så gik der en kvarter, men de var små. Ål var det, men de var små. Nå, ja, ål var det, men de var små. Det var til Svendvars. Ja, vel, ja. Jeg kan da huske, når vi kom ind til Esbjerg, vi havde aldrig nogensinde 7,5 tommer i dag. Det var altid Hans Simpson, der kom med køren. Nå, ja. Vi fik en 20-25 øre på. 25 øre på. Nå, fik I så meget for, men det var... Nå. Vi studerede ham altid det 8 tommer. Han lærte 7,5 tommer i dag, Nå. Ja. Men vi var heller indenfor der, så kom de kom med det sammen. Ja, jeg husker, min far, han købte fisk op, og der købte han for Kristelle. Jens Mesk, han var jo... Jens Mesk, det var jo den største fisker, der var hernede. Var det det? Ja, det så. Han var jo en gammel Vesterhavsfisker, og det var snart, vi skulle have ham med i det. Ja, han var ikke så godt gav nu sidst. De lavede de lå sådan bredt ned til vandskjældet i et dam, så han kunne stå i et dam og holde. De fiskede jo med toskeren dengang. Han stod altid i baghånden og holdt.
Nej, en smask han støj der, så skulle han nok følge med op, så det. Han var den største fisker, der var han her. Nej, de leverer der torskar, der må de bare smide en spand vand over, og de smed sådan over dæk, for de kunne støje så godt over dæk. Han bor her om til søndag nu, han bor i det her, de kalder, der står troldhuset over det der. Og det må tænke, når du siger, at Simon kom til lige. Jeg forstår det, men det går helt ikke. Nu kan afskumme man over det sin med lyd, han har med lidt cifre, Jørgen Jørgens og Hovborg og så Dres. Og jeg rejste op til oktober og kom hjem til jul, og der fik jeg 76 kroner og 50 øre, så var jeg på vandbetaling. Der var dog storm hele året, det bliver til, at jeg ikke kom ud, hvad jeg var derude. Det var en hel år i 3 måneder. 76 kroner og 50 øre. Det var sgu mål. Ja, det kan jeg godt se. Første år af med, der har jeg 6 ned med, der har jeg 110 kroner. Det var fandme god. Jeg kan af, hvad du har. Hvad har du, Simon? Det kan jeg okay. Ja, det var sgu mere. Vi har første vand, jeg fik 76 kroner og 50 øre. Ja, vi skal have lidt med om at nedoprøre hernede. De kunne have lavet nedoprøre drevsen. Det foregår gjorde en livlig handel af fisk dengang. Og der var jo lavet over, der solgte fisk i landet. 25 øre for at være ned. Nå, det må vi have lidt med om. Ja. Jamen klar, hun er jo nede op her sammen med de andre søde piger der. Og hvad er det her krøjfisk, eller hvad er det her, små fisk, som der ikke net kunne... Det må de selv. Det må de jo få. Og så kom der jo så tit en bundemand op fra Lejdau. Og så kom der jo en, de kaldte 19 til at snære sig. Ja, der har vi. Han så... Navnet er ret bekendt der. Ja. Så skulle de jo så med fisk til ham der. Og de gav jo altid god vækst eller god tal. Men når han skulle så i landet og sælge den, så var der sgu kun 19, og han så dem sådan sne sig i gang. Så var der sgu kun 19. Der fik han jo så navnet 19. Altså, nu kan jeg fortælle helt som fra gammel tid. Simons bedstefar, han kom ud, og i lav, han har fisket 10 år over Vestside og Amerika, og 10 år Østside, og så 2 år han gravede guld. Så kom han hjem, og så... så købte han fisken, han fik en skib øvet over Farenøer. Så steg den tunds. Og den fisk han så, og der var Christian Jensen med. Og de kaldte ham Simons Christens. Og den her svarede. Og det var kun en stor skib dengang, 6 tons. Og jeg ved, min bedstefar forstod, om han drømte en gang for en strøm ude i Nordsjø. Der har han en plank, de har fundet en plank, og den drøb de fra til sådan en harnefugle, og så drøb de fra den. Ja, det er helt fra 88 og 89. Men så skrev han om i lav til, at de drev skib, der har de 720 volts skib heroppe ved at overleve. Og dem fik de en kron fra Wallau. De har 720 kroner. Det var sgu en stor race i 90'erne. Ja, det går. Ja. Nu er det jo ikke alle, der ved, hvad en wool er. Det må du heller... Det er fisnæs. Ja, det ved jeg jo, at du tilfældigvis. Nå, det vidste du. Når der er andre, der skal tjene. Nå, det er sgu ikke sikkert, for det er lige gået gammel taler, han sidder med der. Ja. Det er på den med, det er klart. Så, for nu. Nu skal vi altså ud med at ringe på det. Ja, nu skal vi... Så lige for der. Nu skal vi lige lukke derop, det er i orden. Ej, bare i lom. Jeg har hele dør op. Ja, så er det bare lidt. Så er det bare lidt. Den morgen fra at blive lige over. Så er der sådan en stop for. Det er det her, Den flyttede
3 gange, og Ringkøb Fjord, den flippes til flere gange. Den var du skørt bjerg, den var hernede, og den var outfor, og den har været helt nede ved Hovsler. Fra i 72, der var den helt nede ved Hovsler. Og så blev den flyttet op til landet, men så sidst i 92, så kom den hertil. Og så har han været her siden 92, så har han været her. Men før, der var der mange fiskebord her omkring, du kan se, hvis du går ud i det her helm herude, så kan du se, hvor fiskebord de her lå. Og vi har godt på liv med de hat. Ja, det er da vi Sande udløbet i 1931 var blevet åbnet, kom der efterhånden folk til Hvide Sande, hvor foretagsomme mennesker så mulighederne for en god og sund virksomhed. Blandt disse mennesker, der var Ivar Iversen, vodbinder. I sin tid kom han fra Esbjerg og havde bosat sig på Holmsland som bonde, fisker og vodbinder. Du kan aldrig kritisere bare, Heide. Ja. Iversen øjnede gode muligheder ved det netop åbnede udløb mellem fjord og hav ved Hvide Sande. Iversen så flyttede han fra Holmsland til Hvide Sande. Det var omkring 1932. Han etablerede sig med et vodbinderi på Klittangen, det som i dag hedder Hvide Sande, Danmarks yngste fiskerby. Den har netop nu haft 50 års jubilæum. Denne fiskeby er kendt langt ud over landets grænser. Desværre også for noget tragisk. Iversen byggede sig et vodbinderi omkring der, hvor skibsforsikringens bygning nu ligger i dag. Han var den første nybygger, som etablerede sig med en vandpumpe. Det var meget vanskeligt at finde fersk vand på denne gamle havbund. I den første tid brugte hans efterhånden mange tilflyttende naboer hans vandpumpe. Det sagde han jo selvfølgelig ikke noget til. Han var jo en ganske udmærket mand. Men Iversen, han kunne meget andet end at pumpe vand. Han var ophavsmand for oprettelsen af en borgerforening. Det var vist omkring 1934. Iversen blev også den første bankdirektør. Ringkøbing Landbank oprettede bankfilial. Efterhånden kom der flere folk til Danmarks yngste fiskerby. Der blev jo også efterhånden brug for pengeinstituttet. Jeg havde etableret mig med en kassefabrik. Ja, der skulle jeg penge til. Jeg henvendte mig til Iversen, bad ham være mig behjælpelig med penge. Ved hans hjælp fik jeg åbnet en kassekredit. Renterne var dog ikke så voldsomme dengang, som de er i dag. Den gamle Iversen var en såre hjælpsom og venlig mand. Han viste mig, hvordan jeg skulle skrive check. Sådan noget har jeg jo aldrig prøvet før. Jeg fik det lært. Og så fik jeg lært, hvordan jeg skulle skrive på veksel. Iversen og hans udmærkede kone, Anna Marie, rejste på et vist tidspunkt til Galapagosøerne. Denne rejse tog vist lidt længere tid end beregnet, efter hvad deres udmærkede søn har fortalt mig. Den gamle vodbinder har fortalt mig en hel del om denne udenlandsrejse, men det vil jo føre for vidt at komme med det her i tiden. Iversen fik på et senere tidspunkt en medhaver. Vi kan også kalde det kompagnon, men jeg vil hellere kalde det en medhaver. Han hed Jens Knudsen. Han fulgte i Iversens fodspor, både som vodbinder og bankmand. Efterhånden som
før nævnte blev ældre, overtog så sønnen Heide, som vi har her blandt os, vodbinderiet. Denne virksomhed er efterhånden blevet en stor og omfattende virksomhed. Den skaffer arbejde til mange hænder, og den drives på mønsterværdig vis. Tiden iler, særligt for os gamle. Vi må åbenbart ikke kunne følge med. Det kniver sgu til dig, Axel, at følge med. Vodbinderiets ledelse er udvidet ind i 3. generation. En medhaver mere, navnet er Jon Heide, populært kaldet John. Det er jo engelsk. Sidste skud på vodbinderstammen foreløbig. Dette respektable firma hedder i dag Hvide Sande Vodbinderi. Og telefonen 07 31 10 42 DK Danmark. Hej livet som er skønt, har jeg været. Da Clara og jeg for mange år siden flyttede til Bjergård til vort landsted, havde jeg etableret mig som mælketransportør. Jeg havde en mælketransport, der gik fra Sønder Lyngve i nord og til Gamle Bjergård i syd. Velstanden, den var jo ringe. En dag kom den elskværdige gamle fru Iversen, Anna-Marie, ud til mig på landevejen. Hun spurgte, Dremsen, vil du ikke have en hængelampe? I har jo ingen el nede hos jer. Jeg tror, I kan bruge den. Den ligger pakket ind i en kasse. Den søde dame var jo meget petentlig, om jeg så må sige. Du kan komme til døren en dag, du kommer forbi. Jeg sagde jo mange tak. Det vil jeg gerne. Lampen var lige til at hænge op. Jeg fik lampen, vi brugte den indtil vi fik installeret el nogle år senere. I dag hænger den i vores stue til pryd og til minde om en særdeles elskværdig og hjælpsom ældre dame. Det var altså den gamle Iversen. Så kommer vi nærmest lidt mere op i nutiden. Der bliver der mere kunst og knægt. For år tilbage, det er ikke dig. For år tilbage, da Jon var en lille dreng, der fandt han på, sammen med en anden opfindsom gut, at de ville til at fiske med kroge efter torsk, men de havde sgu ingen båd. Gutterne fandt dog snart på råd. De lavede en drage, bandt krogelinen i halen på dragen, lod den flyve ud over havet med krogene. Dagen efter, da John og hans medhaver kom og skulle hale torsken i land, der var der 100 store torsk på krogene. En fremragende opfindelse. Det var nu ikke så sært, at bakkelinerne kunne holde til det store. Linerne var nemlig leveret af firmaet Heide Iversen og søn Hvide Sande Vodbinderi. Ja, nu.
Ja, så får vi lige det. Gik I den vej ind der? Nej, vi gik ind her. Nå? Ja. Nej, her, du sad der. Ja, jeg sad der. Nej, du sad der. Jeg sad der. Det var der, jeg tænker du. Jamen, jeg sagde, nej. Ja, det var han sagde her. Men det kan du lige med. Nej, det skal jeg ikke. Jeg kan huske disse dør, dengang han gav det her med træhånd, du ved, ikke sant? Der dæk du derovre. Kom nu, du. Vi har været der, det er du som det her. Jeg synes, han er meget stille. Har jeg det dernede? Vi så her i skole til 1930. Ja. Til første april. Og altså, siden den tid var jeg jo den yngste. De andre, de har jo gået til præst der over vinter. Så over sommer, der skulle jeg gå til præst. Og der blev jeg den eneste her fra Gammelsen. Og der gik vi til Pastor Møggen. Og så er der nogen, der siger til, når jeg blev konfirmeret i sidste august måned. Det er der nogen, der siger, det passer ikke, men konfirmationen den 10 år. Det var der lige godt, for Pastor Møggen, han skulle rejse. Ja, han var pensioneret. Så han skulle rejse til september. Og så skulle vi konfirmeres inden. Og så vil jeg sådan lidt med det her med, hvor vi bedrev her i skole, ikke? For der er sådan, du delte meninger om. For han vil jeg sige, han har altid en, han skulle kalde hans for på. Og det blev jeg altså udtalt til af udvalgt. Og det gik til, den vi kom først til skole, så spurgte han jo om, hvad ville være. Og der kom jeg til at se Alves chauffør. Siden hen, når der var noget, han spurgte om mig, og så har han altid, ja, det hedder det, og jeg vil spørge om mig. Du lige for chauffør, så røg han over munden af mig. Ja, men det kan være, jeg skal se en lille smule om det her, altså, fordi man kan ikke undgå andet, at det vækker visse minder. Prøv at tænke, altså, det er næsten 52 år siden, at vi sad på de her skolebænke, akkurat som at vi ser nu. Så det er altså efter 52 år igen. Vi går ud, jeg tror, altså, jeg er ret en lille smule, jeg mener, det er jo den 13. april, at vi gik ud af skolen. Men jeg for mig vil komme, jeg vil nu sige, at jeg synes egentlig, jeg har en ganske udmærket skolegang. Var dagen, det var en gammel type, ikke sandt? Og det var dengang, at man stadigvæk kunne, det var tilladt at bruge korporlig afstraffelse. Og jeg mener ikke, det blev misbrugt dengang, men det har alligevel en god og en præventiv virkning. Derfor kunne han jo godt, jeg vil ikke sige, altså, hvor dagen han var særlig slem med det der. Men det skete selvfølgelig, altså man fik, jeg kan huske en gang, at 2 eller 3, jeg var oppe ved pulten der, og fik fingrene lagt op på pulten, ikke sandt? Og så fik jeg nogle lineal, det gik under huden og sådan, men jeg er sikkert nok fortjent, vel dog. Men der kan jeg da også huske en gang,
at vi lærte også sådan at forsvare os lidt på vores egen fasong. Og der var han havde sådan en modbydelig fasong, kan jeg huske, med at han tog med 2 fingre om vores næse, ligesom jeg gør ved Anton her, og så kunne han klemme den over sådan her dræk og dreje en runde sådan over. Det kan jeg huske, det fik Hede vendt ham af med. For en gang han havde fat i Hede, jeg tror ikke han tog særligt blidt selv, ikke? Og så laver Hede sådan en gående ly med munden, ikke sandt? Og dagen han fik sluppen med en vis fart. Han prøver aldrig mere. Så det var en god ting at Hede, han fik ham vendt af med det. Men ellers så vil jeg sige, altså, jeg var glad ved at gå i skole. Det var jeg faktisk. Altså dengang, vi slog os hver dag, kan jeg huske. Det var ikke mindst Laura, som der slog os. Jeg kunne aldrig banke Laura, så det irriterer mig, altså, men han var så hulende og smidig. Og det kan Laura så komme tilbage til senere hen, hvordan at vi forslog den time om middagen. Vi gik i skole fra klokken 9 om morgenen, og så til klokken 4 om eftermiddagen. Og så var vi også der her en 2-3-4 kilometer. Vi gik til skole dengang. Også der her den lange vej. Vi gik ikke tilbage om middagen. Vi blev hen om middagen. Og så har vi, det var jo også en ting i vores skolegang, som jeg egentlig mindes med stor. Jeg har en god skolegang, det kan jeg i hvert fald huske. Så vil jeg overlade mikrofonen til dig, Anton, så kan du fortælle. Jeg vil simpelthen ikke, hvad jeg skal fortælle sådan noget, men der var Knud sagde til, at vi var heroppe med, at vi kunne ikke nå at rende hjem, hvis der havde rent til skole. Så har jeg Knud med sådan en lille tjens, at vi skulle hen i den hans mælk nede ved landvejen, nede ved Kjemmen. Og den han har jo en 3 køer. Jeg ved dengang, at lærer de fik så mye løn, så skulle de have lidt landbrug ved siden af. Og der havde vi mange sjove timer, at vi skulle dernede. Og for Lars, nu kom jeg altid ud med smuk her, og var vi sådan noget til, fordi vi kom med mjølk. Ja, og her, han kan du huske, han ringer af solen i. Ja, men det kan jeg selv snakke om, ja. Men at jeg så også var glad ved at gå i skole her dengang. Men det er jo egentlig galt, Hansen, for det er jo sjældent, du kunne de læse. Ja, jeg var det var godt. Det er der ikke nok. Nej. Og så blev vi også flyttet op til nærhed af pult, fordi vi en gang kunne ikke læse. Nej, ikke fordi du snakker for mig. Jo, det kan være. Det var lidt så at snakke til mig. Anton, det skal lige fortælles en ting mere. Altså det her med Karlån. Karlån, står her bagved. Jamen, må du fortælle? Nej, prøv du bare det. Jamen, du kan fortælle den. Ja, altså, hvordan det gik til, hvordan det gik lige. For nu, han var jo fyrbør. Han skulle jo fyre i Karlån. Og så var en dag, han er fældet i jord, og så brændte over nu fra Karlån. Det tog i og lovt. Vi fik slut, men det skulle vi nok aldrig have gjort, for så har vi da fået en ny skål, og vi har fået at brænde af dengang. Jeg plejer, den ser det endnu. Den ser det endnu, ja. Altså, når jeg startede med, når vi begyndte på vinterskåren, det er egentlig, vi begyndte godt, for det var vist nok Larsens første dag. Så fik vi småkager, for Larsen, hun kom ind med småkager til, vi skulle have i den anledning. Ja, så det er jo, ja, nu har jeg med, det var mors med Knud Hansen, vi var heroppe og med den time, der fra 12 til 1. Så skulle vi finde ud af det, og det går med. Og der brugte vi egentlig med at være hen i Leveplantage og kigge. Det var altid spændende at rende rundt der og kravle i træer og se, hvad der var af dyr. Og som de så var oppe og kærlovt, selvom jeg tror nu, at vi måtte det så gerne, men det gjorde vi nu, der altså var deroppe og lære. Og der var jo ikke frisk derinde af, der var jo fyr også. Og der var Lego, de har en gammel pram levende nede, så når de begyndte at fiske lidt ud af fyr og land. Og der var vi noget knægt, og der har jeg løjer og sæler ud, et og med, og så gynge lidt ud og fyre.
Der var haj og knud og andet med. Så var godt nok en dag, vi kom derned, der var der nogle bølger over fyret. Det var sådan temmelig urolig, men vi tøtte de her bølger, de rullede ind mod land, så der kunne der ske ved og våge os ud i løbet. Men nu var Anten, han var jo det mest fornuftigt, han havde skært med den dag. Men vores tre, vi var ikke klar, end vi skulle. Vi var ikke klar, vores tre, vi ville vise os det, vi tog nok. Det tog så tror skyldig ud med, at bølger, de rullede herind. Men tak skal jeg, da vi kom ud, så var det udstrømmet derfra. Så vi sejlede, hvor den drøg ud var med os. Og så forsøgte vi, og vi havde anført en halv år med, så det var længe vi kunne bunde med den. Så forsøgte vi os med anker, hvor der heldigvis var en januar med i går, og smed den et stykke frem, og så hive os ind af. Men hver gang vi har anker op, så drev vi bare en stykke længere ud. Så det blev vi snart klar over, det var det. Og hvor det har så var de klar over ind og land til, det var noget galt det her, så de var nok var der dagen, han skulle komme derned. Og han var en god gammel dag, han får nok blive klar ved hjemmegående. Han ville jo reve sig, altså, hvis han kunne, så han ville have flyttet ham over tøjer, hvor jeg var også. Men det fik forlaget, men der var faktisk noget fra. Det var den altså. Og en blev over, der må de an, Karl Møbbe, han må rende ned til noget svøm. Han fiskede bor en par kilometer derfra. Ned af ham, så kom han selv ud af os. Så kom vi der